Hej, så er vi tilbage. Købe drengene igen. Og vi starter, hvor vi slap. Hvor vi slap før, ja. Så. Vi kan bare ned og se på. Hvor fuck er han henne? Hvor fuck er de henne? Der. Philip, ham vil jeg gerne nakke. Jeg skulle lige til at nakke ham. Okay, nu. Kan du ikke lige tilkalde nogle folk, Philip, please? Jeg er irriterende for den der. Hvorfor? De der bare, hvis der er foran den der. Jamen det er bare ærgerligt. Så må det lade være med at stå foran. Det er ikke mig, der det gør de selv. Jeg vil bare gerne have, at der er andre folk. Og jeg ved godt, at de er Sebastian, men Jeg må faktisk angribe den. Se. Au. Godt, den stopper i tidspunkt. Jeg kan ikke her. Måske kan den klare dig, men hvordan vil den her den skulle klare to? Og 2 sekunder. Prøv lige igen. Så. Hvorfor kan man bedre se din skærm end min? Det ved jeg ikke. Selvmordsfolkerne. Nej. Pas på. What? Om det var flyttet os begge to, om der er suicide bomber. Kan vi ikke tilkalde folk nu? Men hvad sker der, hvis jeg skyder på det, mister den så liv? Kan vi godt tilkalde folk? Jeg gider godt tilkalde folk, og jeg har en sendetime. Hun er lidt sårbar, når den bliver smadret i den her runde her. Hvem først, når det er joken op?
Hunden stopper og kører den. Stop hunden og kører det. Ja, kom ind. Er det den, der skyder det der? Ja. Så hvor betyder den spil? Det ved jeg ikke. Det er bare fordi jeg gerne vil have nogle folk. Det har jeg også sagt til dig. Men jeg tror, at jeg tager det ind. Jo. Og du sagde, at den var helt vildt lav. Det er den også. Wow. Den er lavere end den anden. Jamen, den er ikke særlig lav, bare fordi den er lavere end den anden. Den kan ikke stå der, hvor jeg vil gerne have den står. Gerne vil have den stå. Hvor er det henne? Det her. Hvorfor kan den ikke stå der? Det var en pinligt. Jogging out. Hvad er Jogging out. Ser du ikke den der dør her? Jo. Vi kan sgu da ikke klare. Kan du også? Jeg skal bare med det. Shit! Hey, gutter! Hvad sker der? Jeg går bagud med kniv! Dræbte du ham bare med kniv? Ja, det går bagud! Du sagde, at vi mistede den her. Så du løg altså, eller hvad? Nej, det burde den faktisk gøre. Så du ville gerne have den røg væk, eller hvad? Nej. Men den skader sgu da også, hvis vi går foran det. Nej. Jo, jeg blev skadet af det. Da den skød, fordi jeg var for tæt på. Det bliver til at møde. Og kæft, jeg dræbte en med... Det der, du har ret, men kan godt dræbe med det. Ja. Men du sagde, man fik 200, jeg fik lige så mange, som man gør nu. 150. Nej, du får kun 100 med det. Nej, jeg får fandme 150 nu. Nå. Jeg får ikke det. Du står bare på kende. Jamen, man står sgu da fandme ikke og skyder på fremmede, skal man? Hvad gør vi? Ja, vi skyder på fjender. Ja, de er sgu da også fremmede. Nå, ja. Vi er fjender for dem. Ja, Så er vi heller ikke fremmede. Vi er fremmede for dem. Nej, vi er ikke. Jeg prøver. De kommer nu. Jeg prøver ikke, men jeg står bare oppe. Så sekunder. Ja. Mr. Andy! Sandy. Jeg ved nu, håber den kunne hjælpe mig der. Nå, det var det, vi får. Det er mit lidt. Nej, vi skulle til at kalde folk. Men det er den stammer lige på. Den jeg tager nu, og den er meget mere sikker. Og der kan vi godt til fra Ja. Nå, det er død. Jeg er ikke død. Ej, fucking mongoler, man. Hvor lang tid er det? 9 minutter og 42 sekunder. Lad være med at synge, mens du spørger. Nej. Lad være med at tale sådan, det er gat. Du
Lad være. Jeg tror helt sikkert, at vi vil frelse dem, når de ligger og lider. Nu vil du frelse mig, hvor de ligger og lider. Og så kan man bare se, at han tager hånden i lommen. Så har han stået for. Så er der bare en episode af skyderne, hvad jeg elsker. Skyder dig. Er det Robin? Jeg dræber ikke en ubevæbnet mand. Nej. Nej, men det kan jeg også. Invasion. Ja. Fuck, der er mange fjender. Jeg gider ikke det lade. Kan du huske det? Hey, jeg skulle dræbe ham. Hvorfor dræber du bare alle dem, jeg vil dræbe? Du var kun nok. Ej, lad nu være! Det er irriterende. Jeg ser, du siger det der. Vi er oppe på 11 minutter og 43 sekunder. Farvel, YouTube! Farvel!